Som lovet i den sidste video, så kommer der her en lidt længere video fra vores indkøbstur i Tyskland sammen med Chick. Og her starter vi i Fakta. Til dem, der ikke har prøvet at være i den Fakta før, så er det jo en rimelig stor butik i forhold til vores almindelige Fakta-butikker derhjemme. Det er jo sådan en grænsebutik, og derfor så kan man jo også få masser af sodavand og øl og alle sådan nogle ting. Jeg går lige en runde herinde ved alle drikkevarerne, så man lige kan se, hvad der er. Og vi køber lidt sukkerfri sodavand og lidt dansk vand med smag herinde. Og her er også en rimelig stor vinafdeling, og hey, der er en masse forskellige slags Bailey. Så hvis man kan lide sådan noget, så er der altså også et udvalg af det. Og når vi kommer længere herned, så er der en masse forskellige bageartikler, og der er marcipan og nougat og nødder og alt sådan nogle ting. Så der er mange, der køber sådan nogle ting hernede også, og chokolade til at lave konfekt af, og ja, sådan nogle spændende ting. Men der har de tit sådan en større pakke, så hvor du bruger ske til. De har også noget lurpak på tilbud. Det koster 15 kroner, så det er sådan en nogenlunde pris. Det er ikke lige så billigt, som det nogle gange er, men det er da billigere end den almindelige pris derhjemme. Jeg skal også lige have noget af den her engelske sovs. Den er rigtig god at komme i forskellige kødretter. Og de har et rimelig stort udvalg af forskellige kødprodukter i det hele taget hernede. De har oksesteg og flæskesteg og nakkesteg og alt muligt slags pålæg. De har også den her fine olivenolie, en økologisk ekstra jomfru olivenolie på tilbud, så den skal jeg også lige have lidt af. Der er lidt mere smør og ost også her. Og der er nogle rigtig store oksesteg og flæskesteg.
Jeg har nogle gange købt en af de her oksesteger, så skåret den ud i lidt mindre portioner og vakuumpakket og så i fryseren, og så har man til længere tid. Der er også fløde og æg og ja, sådan nogle ting, hvad man nu ellers har brug for hernede. Og desværre så hakket kød. Og det er også tit, at den her Fakta sætter mange af tingene ned sammen med 25% eller 50%, hvis ikke det kan holde så længe. Så det er en god idé også at være på udkig efter det, hvis det er. Her der har de en masse forskellige ISIS-produkter, og de har profiber hernede. Og nogle af ISIS-produkterne kan man jo godt bruge, men man skal selvfølgelig være ops på kulhydrater, hvis det er sådan noget, man kigger efter. Fordi bare fordi der ikke er tilsat sukker, kan der jo godt være ekstra kulhydrater i, afhængig af hvad det er, man vælger for noget. Og så blev vi færdige i den første butik, og vi har jo traileren med hernede, og Holly hun sidder fint i bilen og venter på os. En lille mus. Hun synes, det er en lille smule kedeligt, men hun kommer også ud lidt senere. Og så skal vi have pakket traileren og videre til den næste butik, og det er så Lidl, vi er kommet ind i her. Og de har rigtig stor frugt- og grøntafdeling, og jamen, i det hele taget rigtig mange forskellige ting i forhold til derhjemme. Der er et noget større udvalg, og jeg synes, det er en rigtig god kvalitet, de har hernede. Og vi skal lige have nogle af de her chorizo pølser. Jeg plejer gerne at købe en stærk og en, der er knap så stærk, og så blander jeg det med en ret, sådan, så det er en lille smule styrke, men uden det er alt for slemt. Og de har en rigtig lækker smag med røde paprika. Der er også en hel masse forskellige pålæg hernede af, og jeg køber gerne lidt forskelligt, sådan så vi har gerne noget kylling, kalkun og måske lidt skinke eller spejepølse. Det er ikke fordi, vi bruger så meget pålæg, men det er rart at have lidt af det i hvert fald. Og der har de også sådan en chorizo-udgave af en salami. Og vi hjælper Chick med at finde nogle af de ting, hun har efterspurgt. Hun kommer ikke lige så ofte til Tyskland, som vi gør, så vi kender butikkerne lidt bedre end hende. Og når hun så ser nogle gange, hvad vi har købt, så synes hun jo, det er enormt interessant, og så vil hun jo også gerne have det. De har også rimelig billig græsk yoghurt hernede. Den her er 1,1 kilo, og den koster lige lidt over 2 euro, det er cirka 16 kroner. Og de har som regel også de her Kerrygold irsk smør, og de er også på tilbud lige nu, så dem tager vi et par stykker af. Jeg kan godt lide det irske smør, fordi at, det står til altid fra køer, der har spist græs hele året. De økologiske køer herhjemme, de går jo kun ude om sommeren. Og derfor så er der smør, den har en lidt anden fedtsyresammensætning, selvom de også får græsensilage om vinteren. Men den irske smør, den har en mere blød konsistens, fordi at fedtsyrene, de er helt anderledes, når de lever så meget græs, som de gør. Og jeg har ikke rigtig kunne finde den der Kerrygold derhjemme, og hvis man kan, så er den sikkert også rigtig dyr. De har sådan alle mulige forskellige udgaver af oste og pølser og alt muligt herhenne. Så vi plejer tit lige at tage lidt forskelligt og så prøve lidt nyt en gang imellem. Før i tiden, der havde de revet ost hernede, der var helt uden kulhydrat, men jeg ved ikke, hvorfor de ikke fører det længere. Nu er der sådan som regel mellem 1 og 2 gram kulhydrat per 100 gram, så det kan jeg stadig godt leve med til, når det skal være nemt. Ellers så kan man altid rive sin egen ost, hvis det skulle være.
Men jeg plejer at købe et lille udvalg af de forskellige revede oste, og køber lidt faste oste og sådan lidt forskellige, som man kan se her. Både mascarponen her og de andre smøroste, de er generelt også billigere hernede. Jeg plejer altid lige at tjekke både kulhydratindhold og holdbarhedsdato, sådan så man ikke får noget med hjem, som kun kan holde sig et par dage, eller som allerede er for gammelt. Og så prøver jeg den her. Jeg ved ikke, om det er en græsk eller tyrkisk ost eller sådan noget, men jeg synes, den så lidt interessant ud, så den skal vi prøve til nogle retter. Og Preben, han er rimelig vild med de her yoghurter, så dem tager han altid lige en stak af. De ser også ultra sunde ud med deres store sukkerindhold, jo. Og deres sødmælk er også sådan generelt rimelig billig hernede. Den er så selvfølgelig også steget lidt. Nu har jeg ligesom så mange andre ting. Så jeg tror, den koster 1,45. Jeg tror, det er den pris, der står der. Så det er sådan omkring 11 kroner af literen. Før i tiden, der kunne man få dem til cirka 8 kroner af literen. Så det er alligevel noget, de er steget. Men stadig er de billigere end derhjemme. Og så har de en længere holdbarhed, end de mælk derhjemme. Så det gør det også lidt lettere. Og så køber vi gerne en stak, og så fryser vi nogle af dem ned. Her er også et stort udvalg af dåsevarer og forskellige olier, både nogle sundere og nogle knap så sunde nogen. Jeg plejer gerne at købe olivenolie herinde og indimellem noget andet også. Og det samme gør med balsamico og nogle gange også krydderier.
Og VC-papir er også en af de ting, der er steget rimelig meget, men som man ikke kan undvære. Så det køber vi også gerne hernede, hvor det er en lille smule billigere. Og nu hvor vi har træderen med, så har vi også godt plads til at have nogle pakker med. Det er kun til dig. De har også et par rækker i de her lille butikker med sådan nogle lidt sjove ting. Her er blandt andet stort deres kokosolie til 8,5 euro. De har det sådan ligesom tilbudsting, de har hernede af, og der er forskellige typer kaffe, og ligesom Lidl derhjemme, hvor de har de her særlige ting, der er på bud hver uge. Dem har de nede, de har rækker, men de har bare noget større udvalg i Tyskland, end de har i Danmark. Efterhånden så kan man også få temmelig mange forskellige slags plantemælk hernede. Der er blandt andet med kokos her, og der er også en med mandel, som er usødet, og derfor så er der stort set ikke kulhydrater i. Og de koster kun lige lidt over en euro. Derhjemme der tror jeg tit, man kan komme op og give i nærheden af 20-30 kroner for sådan en mælk her. Hvis der man sådan holder lidt øje med sine kulhydrater, så er det jo smart at kunne bruge sådan en type mælk her, hvor der ikke er nogen kulhydrater i. I forhold til en almindelig mælk, der er næsten 5 gram kulhydrat per deciliter, så det er noget af en forskel. Og der er også den her rigtig lækre hasselnødemælk. Den er altså også virkelig lækker at bruge i sin kaffe, latte osv.
Og så har de sådan nogle forskellige slags af beef jerky hernede, men bare fordi det, man sådan skulle forestille sig, at det bare var kød, så skal man lige kigge om bagpå, fordi de indeholder temmelig meget kulhydrat, fordi der nok er sådan en eller anden sukkermarinade på dem eller sådan noget. Men beef jerky er også noget, man nemt selv kan lave, så man behøver ikke at købe det i dyre domme. Her er endnu flere nødder, og jeg kan særlig godt lide de her ristede hasselnødder. De smager sådan helt nougat-agtigt. Man kan bare spise på stykker, som de er, eller oven på sin yoghurt. Og man kan også lave hasselnødsmør af dem, eller nougat. Det har jeg nogle gange gjort. Der ligger vist en video et sted på noget af det nougat, eller så kommer der også snart noget mere. Og så har de temmelig billigt mandelmel hernede. De koster cirka, hvad det svarer til, 13 kroner for 200 gram. Så det plejer jeg også altid lige at købe nogle stykker af, så jeg har dem på lager. Og Holly skal selvfølgelig heller ikke snydes for lækkerier. De har det her mærke her i Lidl, og det er hun helt vild med. Og de er også betydeligt billigere end derhjemme. De der lange nogen, de startede med at koste 20 kroner derhjemme, nu koster de 25, og hernede der koster de 15 kroner. Og nu har vi købt alt det her, en rimelig lang indkøbsseddel, men det er som regel også Lidl, vi køber mest i, fordi at vi køber så mange madvarer hernede, og også imellem nogle andre ting, som f.eks. toiletpapir, mælk, og Preben, han har fået den her sorte kasse, han skal bruge i sin bil. Så nu skal vi ud og have pakket traileren med alle vores ting her, og så skal Holly lige ud og lufte sin lille tur. Der er så mange spændende dufte, så hun får slet ikke tisset eller noget. Hun går bare og snuser og finder lidt pomfritter, eller hvad det nu er, folk de har smidt hernede. Men det gør hende glad. Og nu er vi så kørt videre til Førtepark, og her skal vi ind og spise. Vi har fået hver en cola, og lige om lidt så kommer vores rigtig lækre mad. Der var et lille klip af det i den sidste video, hvor Preben og Chick de får det her kebab, pomfritter og hollandaise sovs med ost på. Og jeg får chili cheese sandwich, eller hvad det nu hedder, og med nogle pomfritter til, og der er noget chili inde i, nogle jalapenos og noget ost og så videre. Så det var noget virkelig lækker middagsmad, som Chick hun gav til os, og lidt senere der giver hun også is,
Så det var rigtig super. Her er vi inde i en butik, der hedder Rossmann. Det er sådan en, der minder lidt om Matas. Man kan få alle mulige typer af shampoo og cremer og alle sådan nogle ting. Og de har en afdeling med helsekostvarer, og de har alle mulige forskellige vitaminpiller osv. Så der køber vi gerne noget magnesium og noget kalium og sådan noget hernede. Sådan så vi kan få vores elektrolytter, og uden de er alt for dyre. Derhjemme der koster elektrolytter temmelig meget. Hernede der kan man både få dem sådan en brusetablet, men man kan også bare tage dem som en pille, man sluger. Og man kan få det her som svarer til sukrin derhjemme. Altså det er lavet på erythritol, den her sukkeralkohol. Og de har mange forskellige udgaver af det hernede, og nogle er sådan nogenlunde samme pris som derhjemme, og andre de er noget billigere. De har den faktisk også i Lidl til 4 euro, hvad der svarer til 30 kroner for, jeg kan ikke huske om det er 4 eller 500 gram, men det er i hvert fald betydeligt billigere end derhjemme, hvor man giver omkring 80 kroner for 500 gram. Så der plejer jeg også lige at købe et par stykker. Og her har de alle de her magnesium og så videre, som jeg snakkede om før. Og de har også nogle magnesium, man kan bruge til om natten, sådan hvis man har meget uro i benene. Og de koster altså ikke særlig meget hernede i forhold til derhjemme. Og så har de altid sådan et hyggeligt udvalg af forskellige krus og en virkelig nuttet drikkedunk. Bare lige lidt for dyr, synes jeg. Og så er helt vildt med de her krus heroppe, som ser sådan lidt buttet ud. De er altså bare så søde. De har også forskellige af de her flavor drops, altså det er sådan nogle sødningsdråber med forskellige smag i, og de er også sukkerfrie. Der har de nogle lidt andre typer, end dem man sådan for det meste kan få derhjemme. De har også alle mulige forskellige slags proteinpulver og proteinbarer osv. Og heroppe har de noget mere af det her, der minder om sukrin. Det er bare et andet mærke. De har også xylitol hernede. Det kan man så ikke helt trække alle kulhydraterne fra. Der er et lille udsving i blodsukker, hvis man bruger xylitol. Men jeg synes, det er dejligt, at de efterhånden har så stort et udvalg af de her sukkerfrie ting. De har også de her nye waterdrop. Det er sådan en lille tablet, man smider ned i sit vand, og så giver det noget smag, og der er lidt vitaminer i. Jeg prøver at købe en af dem her. Det er også noget med smag i til ens vand.